Fantastisk at se jer. Jeg er virkelig glad for at se så mange på sådan en dag, hvor man skal kæmpe med dynerne, og man skal kæmpe med morgenbuffeten heroppe, og den store osteskære og den fynske brunsviger. Så tusind tak, fordi I er her. Men det er også et vigtigt valg. Da jeg i 1999 tog til Radikal Ungdom for første gang og stillede op til landspolitisk udvalg, der havde jeg ikke nogen idé om, hvor meget Radikale Venstre ville komme til at betyde for mig, og hvor meget af mit liv og min tid, jeg ville bruge på det. Bortset fra et par enkelte år, så har jeg faktisk siddet i landshovedbestyrelsen lige siden. Det kan også være lidt sjovt at regne på, hvor mange gange man faktisk har været på Nyborg Strand. Jeg har været aktiv både lokalt, lokaludvalgsmedlem på gader og stræder med flyers. Jeg har været folketingskandidat, jeg har været formand for Hovedstadens Radikale, jeg har været indsuppleret i borgerorganisationen. Men nationalt har jeg også haft et hav af roller. Privat der fik jeg faktisk min søn Andreas med et andet medlem fra Radikal Ungdom, og min hustru Henriette mødte jeg, da vi begge to var opstillet til borgerorganisationen, og hvor jeg troede, vi af kærlighed skulle stemme på hinanden, og vi så begge to stemte på hende. Det her formandsvalg, det drejer sig om to ting. På kort sigt, så drejer det sig om, hvem af os, der er bedst til at tage tæsk, bedst til at beskytte vores folkevalgte og vores kandidater, til vi er tilbage i smult vandet. På lang sigt, der handler det om, hvem der er bedst til at skabe et større og stærkere Radikale Venstre i hele Danmark. Vi skal ikke længere være kaffe latte-parti i København. Vi skal være dem, der finder løsningerne. Vi skal være dem, der viser vejen frem. Og det skal vi gøre i hele landet. Vi skal være kendt for de der politikere, der aldrig giver op, men bare vil trække samfundet frem og kæmper hårdt for det hver eneste dag. Så skal vi også være det parti, som er bedst til at engagere danskerne i demokratiet. Fordi det er også noget af det, vi kan. Vi er dem, der skal være vogterne for det samarbejdende folkestyre. Og samarbejde, det kræver jo, at vi har folk med. Jeg ved ikke hvordan I havde det med det, men det sved lidt på mig i aftes, da Özlem hun sagde, at ja, nu har vi over 5.000 medlemmer. Det er allerede halvdelen af konservative, sagde jeg. Ja, det er faktisk næsten lige så mange medlemmer, som vi har. Men den gode nyhed er jo, at danskerne gerne vil engagere sig i demokratiet. Der er masser, der har hoppet med hos hende, og vi kunne også se, hvordan det lykkes Lars Løkke at få næsten 12.000 vælgererklæringer på en god uges tid. Og vi kunne også se, hvordan Alternativet på et år fik 11.000 medlemmer ved at bruge forskellige inddragende metoder, som de alle sammen havde udviklet sammen med os i hovedstaden. For 12 år siden, der sad jeg inde på Christiansborg i den uldne sofa på Niels Helveg Petersens kontor. Jeg var interesseret i, om der var nogle koryfæer, man kunne pege på, fordi jeg kunne godt tænke mig, at Radikale Venstre, også som landsforbund, blev stærkere, og var det, der trak sig. Jeg spurgte Niels, kan du pege på en landsformand, som sådan rigtig har trukket partiet frem? Der blev super stille. Han synes jo, at der havde været masser af ekstremt dygtige landsformænd, der havde spillet en super vigtig rolle for samfundet og for partiet. Men han måtte jo sande, at det havde aldrig rigtig været landsforbundet, der havde trukket partiet frem. Det var altid kendskabet af vores folkevalgte. Jeg kunne godt tænke mig, at vi lavede om på det. Jeg kunne godt tænke mig, at det blev landsforbundet, der trak partiet frem. Politik har ændret sig markant de sidste 20 år. Medierne er blevet langt mere kommercialiseret. Det drejer sig om overskrifter, der giver nogle kliks, så de kan få nogle læsere. Det er svært at navigere i. Sociale medier er også kommet til. Vi håbede, at det ville skabe mere debat. Det blev meget mere til had og polarisering. Og så har vi haft sådan et professionelt politisk lag, som også de sidste 20 år er blevet ekstremt indflydelsesrigt. Lobbyister. Da vi begyndte at tale med spindoktorer første gang, der vidste vi ikke rigtigt, hvad det var. Nu er de over det hele. Alle politikere skal have en hel horde med. Og der er utrolig mange professionelle lobbyister, både for de store virksomheder og på tværs af de store virksomheder. De spiller en enorm rolle i dag. Jeg har selv været en af dem. Er vi fulgt med? Jeg synes, det er ikke rigtigt. Og derfor er det et rigtig stort arbejde, der ligger foran os. Forskellen er blevet for stor mellem det folkelige politiske engagement og så den professionelle politiske verden, som vores folkevalgte er nødt til at agere i. Jeg tror på, at jeg med mine erfaringer, både fra det helt lokale og så fra det her professionelle, kan bygge den bro, der skal til,
sådan så at det arbejde, vi laver, det bliver spillet ind på de rigtige tidspunkter. Jeg kan huske allerede, da jeg var formand for uddannelsesudvalget mange år siden, der tog jeg Marianne, og så trak jeg hende ned til bordet, og så siger, du er nødt til at forklare mig, hvornår udløber de forskellige forlig? Hvad er det, regeringens plan er for hvornår? Hvordan skal vi time det her? Hvordan skal vi få vores arbejde til at være klar på det rigtige tidspunkt, sådan så det faktisk bliver en hjælp for dig? Jeg kan huske, at vi mange gange på hovedbestyrelsesmøderne har revset de folkevalgte, fordi hvorfor er det, I ikke kæmper nok for det, vi har besluttet? Og selvfølgelig skal de kæmpe for det, vi beslutter, men det er også et spørgsmål om, vi skal beslutte ting og lave ting på de tidspunkter, hvor de har brug for dem. Og det tror jeg, vi kan blive meget, meget bedre til. Vi skal også tro på, at vi måske skal bruge lidt færre midler på kampagne og lidt flere midler på at bygge partiet. Fordi en af grundene til, at vi ikke er blevet større, er også, at vi er amatører. Vi gør det i vores fritid. Og vi har meget få, der sidder 2-3 medarbejdere på sekretariatet, som understøtter vores arbejde. Jeg tror, vi er nødt til at investere flere penge, mere energi i også at have en professionel organisation til at støtte os. Fordi vi kæmper jo dag og nat, og kan vi bare få en lille smule hjælp, så kan vi gøre en langt, langt større forskel. Her til slut, så vil jeg gerne sige tak. Jeg vil gerne sige tak til Clara og til Christian og til Johan og Sanne og Hanne. Det har været en fantastisk valgkamp og grund. Jeg vil gerne sige tak til alle dem, der har støttet op om os som kandidater. Jeg synes, det er fantastisk, at vi har vist, at vi radikale, vi godt kan tage et valg uden at splitte. At vi godt kan tage et valg, hvor vi bliver klogere. At vi godt kan kæmpe side om side for det fælles bedste. Så jeg synes, at jeg vil bare sige utroligt tak til, at vi har kunnet lave den her proces. Og jeg synes, vi er så meget klar til den næste periode. Og jeg håber, at jeg kan få lov at være den landsformand, som trækker os. Tak.